Så er vi her. Hej, jeg hedder Malene, Og jeg hedder Silas. og vi kommer fra SUS Support. Vi vil gerne invitere med på en lille rundtur her på Svenstrup Stadion. Vi søger midler hos jer, for at vores fans kan få en bedre oplevelse her på vores stadion. Her havde vi for eksempel tænkt os, at der kunne være en række fliser Og her mener vi selvfølgelig stenmel. med et fint bordbænkesæt. Lige nu kan vi ikke tilbyde vores spillere andet end det her. Her kunne vi godt tænke os at have fliser, Og igen mener vi selvfølgelig stenmel. så hr. Hansen også kan sidde ned på stadion og spise sin pølse. Ja. Det her det er, hvad vi kan tilbyde vores udbanespillere, udskiftere. Og her på vores 11-mandsbane kunne vi også rigtig godt tænke os at få lagt nogle fliser, Stenmel! så vi kan stille nogle bordbænke, så vi kan grille en pølse, og fansen bliver glade. Jeg tror sgu ikke, det blev helt rent. Puha, det var sgu noget af en omgang. Ja, det trænger virkelig til en kærlig hånd. Kan vi blive enige om, at det er det, vi søger så? Ja, det er det. Super.